Så klokken 1:15. Jeg skal lige hurtigt hente min lem. Rustning af armer er jo helt slidt ned. 1,5. Jeg skal lige have noget liv på. Så blev den endelig slidt færdig, den der laser rating. Jeg skal lige... Jeg har en mere, den der corrosive. Der er en mere, den er helt fuld. Så man skal lige have de der detached, de armors, damage, exchanger, de skal lige af. Så der mangler lidt tømt to chips nu så. Der har ikke været noget større loot, det er stadig den der på 9,3, som er den største der. Bare skulle lige de der af. Tag 1, 2, 3. Kan lige lukke den der. Nu attacker den ikke, fordi jeg ligger og klikker rundt på alt det der. Lad os lige stille kamera her. Så man mit ammo går også ned lidt nu, fordi jeg får ikke rigtig noget større. Så tænk på at gå på aktion og klo lidt på laserpistol eller andet der. Jeg kan også lide, at der er ikke så meget tilbage der nu. Lacerating, om det er for den forkerte, jeg åbner. Det er den der corrosiv, der er så meget på den. Der er 8,9 ud af 9, den er næsten 100. Den er 98% eller sådan noget. Så det vil så tage resten af dagen og i morgen og få tømt den, så det gør heller ikke noget, men jeg har bare så ikke, jeg er ved at være lave med ammo. Nej, det jeg tænkte på, jeg havde to de der. Jeg havde to dele af det der Hunter Mentor Edition. Jeg havde en harness. Der er en 1,3. Nej, jeg har sådan en harness der med 33, men det var så TT plus 10. Kunne sælge den for 43. Så har jeg et par handsker også, så man kunne gå på auktionen og putte det på. Så der er ikke så meget, der er... Ja, der er 568 attack tilbage på den der corrosive. Af det der universal ammo. Så er der kun 21 der. Skrapnel 21,7. Og så 17 der, så der er kun 40. Så det jeg siger, det bliver mindre og mindre. Der er så også 4 i uld. 1,8, der er ikke rigtig nogen sten, tror jeg. Ja, 1,5 i sten. I ironstones, det dropper også det der. Så, men de er jo lavet at spille sådan. Det er jo ikke sådan, at man får under halvdelen. Man for eksempel køber 200 pæd ammo, og så får man 40 tilbage eller sådan noget. Det tror jeg, folk bliver rimelig trætte af. Så de er jo lavet sådan, at det er måske kun 20% eller sådan, man mister. 37% man mister. Man får jo noget loot tilbage hele tiden. Og ikke nogen, der synes, det er så sjovt at købe 500 pæd loot, og så får under 100 tilbage igen, ja. Så gider de nok det en anden gang. Skal lige have noget liv på. Men der kan jo komme hver gang, altså hvad dyre skyder kan der lige være, kan der være 50, kan jo være lige fra 20 til over 300.
300-400. Jeg tror ikke, det bliver svært at få over 500 på de der. Kan godt være op imod 500. Jeg fik en på 320. Jo. Jeg ved så ikke, om det var en level 5. Jeg har ikke set den video. Det skal jeg også lige kigge på. Det er sådan en lille video på 15-16 minutter. Jeg skal lige have set den. Yes, vi er nødt til at bevæge, der står en der. Nej, jeg kunne glo på laserpistol, hvad jeg har, men jeg har ikke nogen penge og sådan noget. Hvad jeg kunne lave, men jeg har så mange mærkelige nogle papir med noter og sådan noget. Nu er det også forkert våben, jeg bruger. Så der mangler de to våben. Der mangler den her korrosiv, den rækker kun 19,8, og så mangler den store der med ildkuglen. Det er de to eneste level 1. Det er noter med amplifier. Det er noter med min mit armor. Det er noter, tre papir med min river, den der, min rute på floden. Så har jeg en papir med rifler. Så har jeg et papir med medical tools notes. Så har jeg papir med steder, en trope jeg ikke, eller hvor dyrene står hen, så jeg kan huske det. Det er altså ikke skrevet så meget ned på der. Så nej, det er det der. Jeg har papir med de der label. De der mining amplifiers, dem der forstærker, dem er fine, men ikke man finer, men miner. Så er der mit liste over mit arm og noget af mit armor. Som ikke er opdateret. Det er nogle Moonshine Armor Plates, der er bedre end dem jeg har. TT plus 30 plus 250%, og så det er så det der Pixie Armor jeg giver væk. Jeg har givet et sæt Mail Armor væk, så noget skal slettes drejes ud. Så det er noget af det der. Og det der er min rute på den der river route. Jeg er en Entropia Air Rail River Route 1.0. Jeg skal renskrive det her. Der skulle så være tre sider der. Det der BLP rifler. Det er den jeg har der, tror jeg. Nej, så er det den der. Jeg har 100% skills, det er Willmans 40, den der giver mere 53 attack minutes, den giver 1100, altså det er uden amplifier er muligt på, men den har faktisk en højere fire rate og har 10% mere skade, men den rækker så 40% mindre, ja, kun 40 meter, det er altså ikke 40 meter for en rifle, ikke sådan meget, der er sådan nogle pistoler, der rækker over 30 meter. Så har jeg også set der. Det er den der medium rifle jeg har der, så jeg skrevet ned, så det er min laser rifle, det er den jeg bruger nu her. 1008, det rækker så 85 meter. Der er ikke noget så langt med. Og det er medical tools. Det er den jeg bruger nu. Den der Vivo T15, jeg har den ikke nu, den er tom, jeg har en mindre end T5. Jeg har en Vivo T5, jeg bruger. Den der. En T15 ligger i storage, så jeg husker. Jeg skal også købe sådan en, der kan jeg bruge, mens jeg bruger 730. Så den der har jeg her nu, EMT Kits.
Den har jeg 1000, men der har jeg så tire. Den har så tire 1. Så den kunne jeg jo lede efter, om jeg kunne finde en portion, der var tire 2 eller 3. Ej, den er tire 1. Den er tire 1,08. Men der er tire increase rate, den er 170-200, så den er god. Den er god til at tire op. Det kan være, der var en på 180 eller sådan noget. 180-200. Som var tire 2-3 stykker. Som man kunne købe. For TT plus under 100 eller sådan noget. Fordi så er der en billig måde at lige opgradere. Så det er den der, jeg skal også have en, der giver mere, om det er sådan set den, der er en, der er billigere. Så det er den der California Fab, som er 22x36, den giver lidt mere, 792, så jeg skal have fat. Jeg har også sat en streg på den, jeg skal have fat i det der medical tool der. Det er så bare ikke altid. California Fab MK. Jeg ved ikke, om der står 1, jeg kan ikke læse min egen skrift, måske der står MK1 eller sådan noget. Så det skal jeg lige, men den har så 50-60 mere. Nej, den har 792 minus 736. Den har 56 healing mere i minuttet. Men den er hurtigere, 10% hurtigere, den er 22. Og så healer en lille smule mindre. Men den er hurtigere, det vil sige, jeg kan skifte hurtigere mellem våben og det der er det gode ved det. Den der super, jeg kan godt lide sådan nogle fab, der er sådan lige hurtigt hen og skifte tutu frem og tilbage. Det er gode med en pistol for eksempel. Der er fordi en pistol har en høj fire rate, så man kan skifte hurtigt mellem pistol og en hurtig fab. Det kan godt være, at den ikke er så healer så meget, men til gengæld kan man skifte. Nogle gange har man bare lige brug for bare lige at buk lige på toppen op. For eksempel denne her herbbox. Den har 30 juice i minuttet, den der. Den har 30 juice, men den healer ikke særlig meget der. Men den kan jeg upgrade til tier 2. Det er så det papir, så var jeg har lavet noter, hvor jeg kunne finde de der i Sylla Mountains, Amax Chaos, der er så også de der long tools der, så det må jeg ræme, og så Atlas Haven, der er sådan små nogen, men det var også nogle små level halløj der. Det var sådan set det papir, men jeg kan selvfølgelig lave en mere med pistol. Så det er så en Tropia Universe, den bunk, der ligger under lommeregneren her. Ja, så har jeg jo noter på, det er så American Truck Simulator her. Alle mine papirer der. Min Natcha med, du kan også putte mine papirer ind der. Så alle de andre der, det er jo så det der Wikipedia-projekt med alle de der computer og alt det der, der vil læse. Det kan også være American Truck Simulator her. Nej, det er noget på Airline Sim her. Så det gider jeg ikke at spille med. Jeg kan ikke lade sig gøre at starte nogle ruter. Det er nogle noter på nogle af de der flyveture. Sådan lignende, det vil godt smide ud de der. Nu har jeg købt en blok, man kan godt skrive på begge sider og sådan noget. Jeg gider ikke at gøre, nu har så mange. Det er så American Truck Simulator der. Så er det alle de der papirer og alt det der. Wikipedia, jeg har 1500 dokumenter. Ja, noget, det skal jeg også. Jeg har ikke opgivet det her nu. Så vil jeg lægge mit American Truck Simulator på. Put den der tilbage. Nej, så tog en pause og begyndte at køre American Truck Simulator. Så begyndte jeg at spille det her bagefter. Så vi smed dem ud her.
Og så er det de der. Lige køle, lige flytte min spiller lidt. Tag noget limonade der. Som jeg kalder på engelsk limonade. Jeg ved altså ikke, hvad saftevand hedder på engelsk. Jeg har også en dansk video. Jeg ved ikke, hvad saftevand, juice water, hvad hedder det? Men limonade, det er noget andet, det er sådan noget, man presser det. Limonade, det er sådan noget, børn i USA, de står og sælger. De sælger limonade med citronskiver i og sådan noget. Godt limonade. Ej, ligesom man ser i Anders And. Står på sådan en træbod. Sælger limonade til julegaver eller hvordan de vil have det. Yes, vil de putte lige prøv, jeg har Google Translate. Vil du bare søge, hvad hedder saftevand på engelsk? Juice water. Så min frokostvideo. Skal vi lige åbne en ny en. Google oversæt dansk saftevand. Nå, det hedder sgu juice water. Det hedder det. Det hedder juice water, det står. Det er ikke rigtigt det, man siger. Saftevand. Juice water. Det tror jeg altså ikke, man gør. Yes. Klokken er 2, så må du drikke noget juice water. Lente juice water. Nej, gå på auktion og klog på pistoler og sådan noget. Laserpistol, hvad jeg har skills til og sådan noget. Altså jeg kunne godt have sådan en rifle. Rifle, det er sådan en jeg bruger til at skyde dyrene og få hen. Så næsten den bedre, den der laserrifle på 85 meter. Så skal den jo være så lang rækkevidde som muligt. 72 meter er jo også fint. Det forkerte chips, jeg trykker på nu, det er den der. Korosif. Men der er 370 attacks tilbage, 360. Så den er jo nede, men jeg har lidt skrables, det der. 22 og det der, jeg kan konvertere, gider ikke godt lige, jeg vil være træt nu, så er der 18. Jeg kan sælge de der 18. Så, nej, der er de der. Jeg har sådan et Honda Harness og handsker. Jeg tænkte på at smide dem på auktionen, der er så 50 i dag. Det kan blive solgt i løbet af weekenden eller sådan noget løbet dag, så har jeg lige 40-50 mere. Til det der Mindforce Sense. Så kan jeg lige kan køre lidt mere. Så der er 0,07, der er ikke engang 0,1. Og 0,08, nogle gange er der sådan masse, det synes som om der er masse, der er så bare der 0,08. Det er altså mindre end 0,1.
0,16 plus 24, det er 0,4.